Kusel! Det er sgu da fucking vildt, det her, mand. Giv jer selv en fucking hånd! Det er en stor, stor fornøjelse at snakke med Helle, som kører parkhuset, og så siger hun, ja, det er sgu ikke med den 27. søndag, men det er jo egentlig en lørdag, vi må da kunne lave et eller andet. Ja, så ringer lige til nogle af drengene, og så må vi lige jamme lidt, og så kommer der nok 50-60 mennesker, og så er det så fint, ikke? Velkommen. Jeg skal lige tjekke noget. Are you ready to rock? Are you ready to rock? Thomas Duus, are you ready to roll? We'll be right back.
kæft.